Hej, mit navn er James. Ah, det måske er det for meget. Mit navn er James Fransen. Jeg er kendtchauffør. Hej, mit navn er James. Hej. Det ved de godt jo. Vi kører bare nu. Jamen, det er som om, altså, pengene bare ruller ind, synes jeg. Det er efter, I er begyndt at filme og det der. Fedt. Der lugter. Her lugter af penge. Penge, det dufter af så alt muligt. Noget lidt støv og noget frugt, eller ikke frugt, men... Cause I only see the rain. Så lige bestil soltag. Det duer. Jo, men det er klart, det handler om, vil du være med, hvor det er sjovt, så skal du være på hele tiden. Ja. Altså, jeg bliver kimet ned, simpelthen hele tiden. Så vold, Allan Olsen, jeg har ikke tid. Må sige nej til alle mulige ting. Altså, jeg er på min søsters børn. Nej tak. Koncerter, nej tak. Vil du i parken og høre Justin Bieber? Nej tak. Jeg har ikke tid. Altså, der sker noget hele tiden. Jeg får nyt nummer. Jeg ringer alle mulige steder, for jeg ved ikke, hvor de har mit nummer fra. De er ikke kendte. Hej, vi er nogle studenter. Gå væk. Det er jo ikke sjovt. Det er jo ikke for sjovt. Altså, det er for meget. Det er James. Hvem er det? Nej, jamen jeg er ikke. Jeg er... La Santa Sport. Ja, det er der. Hej, hej. Sådan faglig. Det gider jeg sgu ikke. Jeg husker, jeg kørte med Mary og ungerne der. Jeg troede, det var børnene, der sad og fes. Jeg var ligeglad. Du er syg. Hun kan ikke tåle skalddyr. Nej tak, det skal jeg love for. Altså nogle af de gamle kunder. Jo, men altså... Så er der Mikkel Bæk. Kan du huske ham? Coke Mikkel. Jeg tror, de kaldte ham Columbia. Hvorfor? Ved du ikke noget? Det er derfor, han blev smidt af landsholdet. Nej, jeg skal nok... Adjø. Jeg har kørt med Peter Gansler. Det er da bare lige penge, Peter! Man ringer til hans mor. Jeg er sgu ikke bange, altså. Jeg har kørt med Line Sil. Halløj. Man tror det ikke. Jo. Sat hende af i Nordhavn. Du kommer kl. 10. Jo, det var 90'erne. 90'erne? God gang 1. Er du sikker? Kalder en sporhund. Altså, jokeren selvfølgelig. Nej, han tager sgu ikke coke. Det er fandme rigtigt. 100? Det gør han ikke. Sådan er det. Jeg pendlede jo med Sobel dengang. Det gjorde man jo. Der fik jeg mine penge. Det var gode penge. Nej, der er sgu ikke noget coke der. Nej. Der er fuldstændig fyldt op. Det er slet ikke noget galt, det. Au, for satan! Du sidder og vipper sådan der. Ej, for helvede! Fuck det. Nu tager jeg ud og henter Donny, og så... Ej, det er lige meget. Fuck det. Det er også... Jeg elsker Donny, altså. Jeg skulle lige sætte den her. Det er kronbold. Hej, Freddy. Hej, hvad så? Hvad for noget? Vi ringer lige op så. Hej. Jamen, jeg er lige blevet fyret af kronprinsen. Det er det der med, at han siger, at han tager coke og sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg ved, han tager coke. Det kan jeg ikke bruge til noget nu, altså. Øj! Fuck ham, altså. Hvad bestemmer han noget? Hvad laver han egentlig? Han er ikke kongen. Det er også en lortig løn, altså. Det er faktisk ret god løn. Vi har masser af kunder, altså. Videre! Godmorgen. Jamen, jeg har sovet lidt på det, altså... Jeg er jo kommet frem til, at det der med konger og... Altså, det siger mig ikke noget. Jeg er ikke royal. Så det passer mig fint. Fyret, altså. Jeg har sgu nok sagt op alligevel, hvis ikke jeg er blevet fyret, altså. Det siger mig ikke noget. Jo, men altså, jeg troede, han bestemte. Jeg troede, han var konge, jo. Han er slet ikke det. Han bestemmer ikke noget. Det er hans mor, jo. Det vidste jeg ikke. Det har han aldrig sagt. Ej, det er helt fint med mig, så. Jamen, så sker der det, at i går aftes, så ringer min... Altså, min søster har gået på gymnasiet sammen med en fyr, der hedder Janus, som... Det er noget med, at hans forældre, nabo til Maria Montel... Jamen, hun kender så Ålen jo, selvfølgelig. Peter Aalbæk? De er bollet engang, altså. Men han mangler så en chauffør. Jamen, ved du hvad, Ålen, det kan vi godt sige. Så dropper jeg kronprinsen. Ja, det troede han på. Fed løn. Maria Montel. Peter Aalbæk? Altså, nu er jeg fuldstændig forvirret. Hvad er det, du mener? Det skider jeg på. Altså, nu er der penge igen, jo. Starter i morgen. 3 timer om dagen. Der er stadig tid til, folk bare ringer, jo. Det er fedt, altså. James? Ja, hej. Det skal du ikke regne med. Det skal jeg lige tjekke op på. Lad mig se, hvad står der her. Det kommer til at knive. Det kan jeg se her. Der er fuldstændig booket. Nå, okay. Du siger lørdag. Jamen, ved du, det kan jeg sagtens her, kan jeg se. Nej, jeg tror du sagde onsdag.
Fedt! Hej du! Det var altså limousinkørsel til sexmessen. Det kan jeg fandme godt. Jeg har før kørt med hende Denise Klargaard. Nej, du kan bare sidde heroppe foran. Jeg startede med at køre med Stripperkongens pige dengang der. Kan du huske det? Hun gerne sidde tre på forsædet. Ej. Så bliver jeg hyret fast af Kira Eggers. Næh, altså. Ej, det er bare i orden, Kira. Hans næseryg var fuldstændig væk. Coke! Pissefedt! Jo, men altså, R&B, det er sgu meget fedt. Det der? Ej, det er R&B. Hvad snakker du om? Ah, lad os nu se, altså. Nej. Nogle gange synes jeg, det er synd for dig, altså. Jon Dahl. Så boede jeg 6 måneder i Milano. Han har fået frakendt kørekortet. Kunne du ikke tænke dig at bo herovre? Ja, her. Godmorgen, Jon. Sad onaneret om ved som morgenporno. Og så ud at træne. Ej, nej, Jon. Så kørte jeg til Palermo og hentede Simon Kær. Fest på sådan en kæmpe yard. Pigerne havde kun trusser på. Hello, sir, kokain? No thanks, okay. Så ringede Medina jo, så fik hun jo gennembrud. Medina, tænkte jeg. Det kender jeg ikke. Jeg kommer nu. Så jeg mødtes med hende. Goddag, Carina. Jeg hedder Medina. Ja. Så blev hun spillet i radioen så stærkt. Så kørte hele tiden. Hun sov jo hele tiden. Men hvad skal jeg gøre, James? Så kigger om i handskerummet om. Nu sover hun aldrig. Men så hjælper man jo hinanden, altså sine kunder. Det sagde jeg, da hun blev for tynd jo, altså. Det var morgenmad. Så er det, vi slukket. Så er det. Fanden er det? Det er James. Mm. Jeg sagde måske jyden, ikke? Jeg besvimede. Hallo. Hej. Jeg har fået nyt nummer jo. Men er han detektiv, eller? Du kan stole på mig. Hvad mener du? Nå. Det er jøden. Nogle gange bliver man nødt til det. Ja, altså nu jeg er nødt til at fokusere på ålen. Altså, vi er for meget. Det er alligevel sådan noget. Hvad så der? Du er jævlig ræst. Du har selv sagt kendt chauffør, ikke? Det er fandme langt nede på listen. Så gå nu væk. Slut. Nu synes jeg, vi skal sige tak. Jeg skal være klar og oven i hovedet til ålen, synes jeg. Stærk ål. Jeg må sige, at jeg glæder mig. Det kan jeg i hvert fald. Jeg har aldrig mødt ålen. Jeg tænker, han skal sidde nøgen. Vi ses i morgen.